Hej, jeg hedder Bianca Hansen, og jeg er stifter og driver Suveræn ved Bianca Hansen. Og jeg fik lige lyst til at lave en lille video, så jeg lige kunne følge lidt med her i mit arbejde, fordi jeg er på arbejde med Inger. Og Inger, det er simpelthen min støvsuger. Er hun ikke nu? Og Inger og jeg, vi knokler noget privat hjem, så en gang lige pt. Her i det her fantastiske, skal man kalde det, stormvejr? Nej, det er altså ikke. Men jeg håber, I alle sammen får en suveræn dag. Og pas på derude, I ikke blæser væk. Hej.